Let go, let go, let go, let go, let go of everything. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal vi ringe til forbandede numre, og det er ikke min mobil. Det er en mobil, jeg har lånt, så jeg kan filme med min egen. Yes. Men jeg tænker bare, at vi skal til at komme i gang med den første. Den første, den hedder 666. Så jeg skal lige skrue lidt op. 666 hedder den. Okay. Hvad? Den lagde bare på. Siger du lige, den lagde bare på? Der var bare en eller anden, der bare lagde på. Fuck creepy. Men jeg kan vise jer, hvis nu siger jeg sikkert bare, at det er bare ukendt, det er bare intet nummer, der hedder det, derfor lagde den på. Men så hvis jeg bare trykker der med random shit ind, ikke? Så siger den det her. Det ønskede nummer er ikke i brug. Kontroller venligst nummeret og prøv igen. Se, så det var bare en, der lagde på, når jeg ringede 666. Fuck. Det var altså rimelig creepy. Han skulle vist ringe tilbage på et eller andet tidspunkt, så jeg slår lige lyden helt op, og så venter vi lige til han ringer tilbage. Okay, I kan se her, jeg har ringet til 66. Nej, fucking crap. Så kommer jeg til at ringe til landet nu. Okay. Men jeg kommer lige tilbage, når der personen ringer tilbage, håber jeg. Fuck, kan I se? Fuck. Shit. De fucking ringede tilbage. Vi skal sgu prøve at ringe til ham igen. Holy shit. Oh, fuck. Vi ringer lige. Han ringede fucking tilbage. Okay, vi ringer igen. Så ringer vi. Okay. Der skete det samme. Altså, jeg ventede kun sådan cirka et kvarter eller noget. Jeg sad og spillede herovre, og så... Fuck, det var grineren. Okay. Yes, men så... Jeg ser bare min mobil igen her. Igen! Holy! Og så se. 6-6. Hvem er det? Don't try this at home. Det er fucking creepy. Hør det det, mand.
nej. Jeg har set det på YouTube-videoer før og sådan noget, men jeg havde fucking ikke forventet det, at de faktisk ringede tilbage. Ej. Fuck, det er creepy. Nå, men tak fordi I gad at se den her video i dag, og husk at, kan vi ramme 45 likes. Hvis vi rammer 45 likes, så laver jeg en anden en af de her videoer. Skal vi sige det? Men i hvert fald, siger